alle inde. Og nu var den ikke på 4 sekunder, vel? Ja. Yeah. Hey, skal vi ikke bygge et travhus? Skal vi ikke prøve at se, om vi kan finde en af de der jungletempler, og så tage alle tingene derfra? De har vildt gode ting, jungletempler. Ja? Jeg tror, man kunne finde. Der er flere ting i sandtemplet. Jungletemplet, der er der pistons, og der er kanoner, og der er alt muligt andet. Okay, ved du også, hvad der er TNT i jungletemplet? Ja, jeg kan ikke lide TNT. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skal bruge TNT. Og det er fordi, så kan du lettere mine. Så skal man grave sig helt dernede på diamond-niveau. Jeg har... Jeg prøver at finde ud af den her lorte. Okay. Men så har jeg ikke det sidste træ. Jeg røg bare lige pludselig op i et kæmpe stort træ. Hvor er I? Skriv skråstreg kiel. K-I-L-L. Skråstreg K-I-L-L. Kommando til at slå til. Jeg hopper bare ned for det her fucking lortetræ. Jeg er lige bag. Jeg er i gang med at slå mig selv ihjel. Nå, nu gider jeg kraften ikke med mig selv. Jeg ved du hvad, min Ludvig. Okay. Ja, så I må undskylde det der lag-problem. Ja, men det er alligevel også første gang, vi gør det her, så. Det må jeg undskylde. Ja. What? Fucking. Jeg kan tage fucking. Nå. Jeg startede i Sneworld, og nu går jeg ind i dungen. Hvor er jeg? Kom så, Kasper. Det er sådan set altid mig på de her server, som skal lave de her server, det begynder min computer ikke, og det kan min computer ikke så godt lide. Jeg begynder at lagge en lille smule, når jeg gør det. Ja, det er fordi, vi bruger meget strøm på at gøre det her. Min computer lagger aldrig. Haha. Ja, det er der, hvor du er, hvor du er. Jeg spørger, hvor I er. Vi har set. Altså, jeg står helt inde i min mave, så. Okay, kom vi på den her vej. Vi skal ind i sneværden. Jeg vil have snevær. Sne. Hey, der hvor vi startede, der er vi nu. Vi hakker bare noget snetræ. Ved vi hakker bare noget snetræ. Ja, men vi skal lige langt ud og finde det. Godt. Kom, Ludvig. Kan du godt? Kan vi gå den her vej, Ludvig? Bare følg efter mig. Bare følg efter mig. Det, ja, det er meget. Kan du bo her, Ludvig? Kan du bo her? Vi skal bare gå lige ud. Skal vi bo på den her lille planterne? Jeg har et bedre sted. Prøv at se. Og det er sgu godt. Kom og se her. Nej. Ja, men prøv at komme. Hvor Kasper? Kasper? Ja. Jamen, jeg er lige ved siden af dig. Kasper! Kasper!
siden af, at du står 10 meter væk fra ham. Sådan, alle sammen, den er mig. Sig, hvis I ikke kan følge med. En computer lægger ikke for mig. Nu bliver går dog for helvede. Jeg begynder at lægge helt meget. Jamen, det gjorde jeg også, til du begyndte at gå. Hey, skal vi tage en sejltur, så sejler vi mega langt væk. Sukker cage. Ja. Satans. Hey, ved I godt, der er kommet en ny måde at lave bøger på? Det gør jeg også. Hey, skal vi gå til sanden? Jamen, det er også fint. Landby. Louis, kunne du så godt se det første? Det er der ikke. Det ved jeg, fordi jeg tror... Hey. Hun tager... Jeg sælger. Han sælger glas. Nu er det noget godt, der er nogen, der sælger noget godt. Ej, okay. Vi får en bogreol, hvis vi giver ham 3 smaragd. Hey, vi skal have 14 0, så får vi en smaragd. Nu har jeg... Skal vi ikke bare bo her? Eller for at bruge den der, hvor der er crafting table. Ja, Kan vi lige vi skal ikke bare bruge hver sit hus. Eller for at bruge i der, hvor der er crafting table. Helle for at bo i biblioteket. Jeg bor i... Jeg har allerede 21 bøger. Jeg bor her. Så bor vi sammen. Hvad var det andet? Nu bor vi sammen. Der er ikke andre. Fuck det. Det er lige meget. Held for at være miner. Altså, det gør jo ikke noget, bare for, at vi bare bor sammen. Vi er alle sammen, skal vi ikke sige det? Jeg går ned og miner. Jeg har en hakke til dig. Nå, jeg har lige set dig. Mega nice det her. Altså, så hakker man bare lige bunden. Går man lidt, så hakker man stenet. Fuck man, nu dør jeg. Jeg drukner. En landsby, der går ned i vores min mine. Altså, min mine ligger i mit hus. Ej, vi deler som minerne. Okay, hvad det skulle da lige meget. Det her det er så vildt lang tid for mig. Fordi jeg skal jo gøre det under vand. Hey, jeg har fundet en cave. Fordi det er så Og stramt. du har en stenhakke. Ludvig, Ja. du skal gå ned. Hold da. Jeg har hemmelig mine. Jeg bygger lige en vej op. Nej, jeg har et mod.
Du, Nå, ja, nej. det er lidt pænt stor. Tag det der hjerte. Jeg går op og... Jeg har en hemmelig mine. Ja, okay. Så har mig og Kasper en hemmelig min. Så møder din dumme landsbybureau. Fucking dum. Og vi bor sammen. Nå. Hvad? Det er en god en. Har vi? Jeg har en ovn. Jeg har ikke. Men det tror jeg altså, der er nede i den der cave. Jeg går ned i min egen cave, ikke i jeres cave. Det virker ikke engang. Jeg kan stadig gå ind, selvom det er godt, ikke? Jeg skal have bygget mig en lille stenbæk. Jeg har allerede en. Skal jeg også. Så. Ikke bare på stenbæk. Det lyder kraftedeme efter kul. Hvad kraftedeme? Hvad? Hey, er der en, der har sælget med ham nogle fisk? Så får vi en smaragd. Sådan. Mig. Desværre. Styrk. Ja. Det. Åh, fuck, nu kan jeg bare ikke finde op af det. Hey, jeg har fået en af dit... Nej, ikke nu. Lige nu er jeg på vej ned til... hvad hedder han? Hej! For helvede! Jeg går op igen. Nej, ikke så. Og Ludvig, du må ikke hakke ned, og så ned med stort. Ja, men jeg skal lige op herfra, og jeg skal også have lidt jern, så... Ludvig, jeg har bare gravet mig op. Hey, jeg har fundet en kæft. Jeg går åbne jeres dør, for helvede. Det var bare med på grund af lag. Og hvor fanden er det så jeres hemmelige mine? Den er sgu da bare her. Jeg kom derfra. Ja, jeg er på vej op. Jeg skulle lige lave noget. Jeg skulle lige op og have... Lad nu være med at prøve. Og jeg har... Jamen, jeg har altså mega meget højt det. Så lad nu være. Putte den i her. Hvad hedder det? Her. Og lidt af den her. Privat ud i arten. Så skal på 1. Mig. Hey, prøv at tænke at have en jernbro. Eller diamondbro. Er det ikke fordi, du havde så meget diger? Fordi du lavede forkert?